Det er kun fordi, jeg kan komme ind i min lejlighed. Det, der er ligesom ikke rigtig, der er ikke rigtig nogen dør deroppe. Det kan være, det er mig, der er noget i vejen med, men I forstår ikke, hvad de siger. Jeg simpelthen ikke husker, hvor vi skulle møde den anden. Hvad? Hvor er det, du tror, du har sat mig? Du er min kæreste. Det er Alex Dale. Det er Alex Dale. Det har været meget, meget underligt. Jeg ved ikke, hvor vi sparer. Jeg ved ikke, hvor vi sparer. Jeg vil vide mere. Jeg ved ingenting, jeg vil vide alt.